nu prøver vi lige for tredje gang. Og så er der altså også lidt med at lægge mærke til, at det er jævnt, ikke? Det ikke er tykkere nogle steder end andre. Man skal være lidt... Man må godt være lidt grundig. Er den lidt tyndere nu, end den var før? Ja, den er lige en anelse tyndere. Det er den. Jeg synes ikke. Eller hvad? Det er lidt svært at vurdere, synes jeg. Det er svært at vurdere, synes jeg. Ja, jeg synes, det ser rimeligt ud. Prøver jeg lige at filme. Og så kører vi lige sådan der. Det er også bare lige med at være præcis der, ikke? Altså, det er rigtig præcisionsbag det her. For at ikke at spilde. Og spilde en masse, der jeg prøver på at ramme. Nå, du kunne måske forsøge nu, fordi hvis du alligevel kan se ham over, så spilder arbejde her. Så, nu får vi se, om vi er mere heldige. Så vender vi kajakken. Så ind under med den der paletkniv her. Nu tror jeg, den er der. Det er altså også blevet lidt mere tørt i det nu. Ja. Det er. Fantastisk. Den er flot. Se Isabel, der er den. Og jeg ved ikke, om vi har et eller andet. Har du en tændstikæske eller sådan? Nej. Tændstikæske? Ja, det var for at se størrelsen, men det giver sig selv. Du kan ikke lave en forskellig størrelse. Det er den rulle, der bestemmer størrelsen. Ja. Så er det bare med at få den der snæppe igennem hullet. Og så. Sådan der.